Så er vi tilbage. Vi er tilbage i maskinrummet, og lige nu der er det jo sådan, at vi skulle gerne have den færdig i morgen. Okay. Så der er lidt fart på lige nu, og som vi kan se, så er der jo sket rigtig meget også. Vi har jo fået, den er ved at blive malet og ved at blive patineret, og vi får teknik op og lys op, og knapperne er ved at blive forbundet. Så lige nu der er det som, det hele det samles lige nu, og så er det jo også her, vi finder ud af, hvor kort tid der er tilbage til i morgen. Okay. Jamen nu er vi jo over i al teknikken. Alt det, der skal få det til at virke, og alt det, der skal få det til at være fedt, og hvor man tænker, hold da kæft mand, det er fedt det her. Mm-hmm. Det er jo her, det sker. Og der er en hel masse ting, og en hel masse ting, som jeg ikke ved så meget om. Ja. Og det er blandt andet derfor, jeg hyrer sådan en som Niels. Han ved lidt mere om teknik, og forstår lidt mere, hvad de andre siger. Okay. Om teknikken. Ja, fordi vi har jo faktisk mange udefra, som hjælper os at levere dele og sådan noget. Vi er jo den der integrationsfase, så vi har nogen, der har lavet selve styreenheden, som er den, der snakker med alle systemerne. Så har nogle af systemerne, kan vi ikke selv lave, for vi er ikke kodere, så vi skal have de to til at snakke sammen. Men i sidste ende, så er det os, der skal putte det ind i scenografien eller kulissen, og få det til også at spille sammen med vores system. Fordi vi kommer fra den branche, vi gør, så kører vi jo en lidt anderledes system end alle de andre. Så det hele, det er sådan et kæmpestort kryds af protokoller og signaler og alt sådan noget, der skal finde sammen til at så spille og være driftssikkert. Vel, vigtigst af alt, ikke gå ned og så videre. Fordi at vi kan jo godt gøre alt muligt på vores del, men så snart der skal en skærm ind, eller der skal noget touch ind, eller nogle af de stil der, så er det en helt anden boldgade. Og så er det altså bedre at have fat i nogen, som virkelig har styr på det, og som også forstår, når vi siger, vi skal have tingene ned til at snakke med det her, at de så faktisk også kan lave det, og det er også driftssikkert. Men hvis vi skal starte med det grundlæggende, så har vi sådan nogle paneler her, 3D-printet. Det er bare sådan nogle, jeg har designet ud fra, hvis der nu var mennesker, der havde mærkelige hænder, så ville det se sådan her ud. Okay. Så der kommer knapper i her, ja. Og så er der et panel mere med knapper. Og tanken er, at de her knapper her, der er værdier fra 1 til 9 og 0. Og så kan man skrive, når man trykker på dem her, så kan man skrive på det her panel. Og nu gør vi det sådan helt YouTube-hobbyagtigt. Men så er tanken at hver afbryder, så trigger de forskellige her. Lige på den med i her. Det var så 0 og 0. Og 1, ja, det var så 2 og 3. Og det der så er tanken her, nu bliver det meget teknisk, så du må stoppe mig, hvis det er. Det er den her. Dens opgave er at modtage inputtet fra knapperne, som den så laver til en visuel 4-cifret kode. Hvis den kode, der bliver sat ind her, den matcher med en videofil, som der ligger på den her enhed, som er en videoafspiller, så vil den her enhed her, den vil blinke med tallene, og så vil den afspille den enhed, den fil, der ligger på her, på skærmene. Og vi har 3 af dem her, der har hver sin separat fil, der afspilles på hver sin skærm. Og det der er det smarte her, det er, at den her snakker med her, og den her snakker også med noget af vores lys- og lydgrej, som også har, den har så et show, der hedder den videofil, der ligger i forhold til her. Så vi kan både kode et show, og vi kan have 3 videofiler separat, og den her kan køre de 4 forskellige tal, og validere, at tallene passer med i forhold til, hvad der er trykket ind. Så når man trykker her for eksempel, jamen så kan computer registrere det. Og på en eller anden måde, så skal man bare have sagt, at de parametre ved computeren, som de så nu aktørerne nu gør ved, når de er udfyldt, så skal du give et signal eller en respons til et eller andet. Jo, altså siden sidst, der har vi jo fået meget af det her 3D-print, som vi snakker om inde ved bordet. Ja. Det er jo kommet op, det er blevet malet og kommet op, og der er kommet lys i. Og herover kan I se panelerne, hvor vi også har fået installeret lys, og i dem heroppe. Og så er det jo i gang med at blive passioneret for at skabe den her stemning af, at det har været brugt i mange år, og det er jo det her faunedyr, der ligesom styrer den. Det skal jo se slidt ud, og det skal se brugt ud. Og herovre på skærmene også. Man kan se, det er tørret af med den klud, man også lige havde sandwichen i og sådan noget, ikke? For at få det til at blive slidt. Ja, den har jo været frem og tilbage i mange tidsalder. Og det der dyr der har måske ikke vasket fingre hver gang og sådan noget. Så det er jo for at ramme den stemning. Det er det skab, hvor alt det smarte sidder i. Så det, vi har både strøm, og vi har
vi tager almindelig strøm ind, som vi kender det. Og så skal vi have, fordi, som vi snakkede om før, vi har rigtig mange aktører i spil. Så derfor, så skal vi både have 5, og vi skal have 12, og vi skal have 24 volt i spil. Så vi skal have strømforsyninger til alle de forskellige dele, og de skal snakke sammen, så det skal kables sammen osv. Så i hvert fald hele det skab her bliver fyldt. Og det er foruden, at vi har også en mixer, og kommer også til at have nogle andre styreenheder og sådan en stil her, som kommer ud, fordi der ikke er plads i skabet. Men nu tager vi det, som er mest farligt i forhold til brand og strøm og alt sådan en stil, det putter vi herind. Og så har vi så nogle mindre skab til resten. For det første så kører vi jo 3 forskellige strømsystemer. Vi har 220 volt, så har vi 12 volt, og så har vi 5 volt, fordi at meget af styringen, det kører 5 volt, og meget af lyset, det kører 12 volt. Og så kan man sige, at vi har jo vores Boobox, vores Flexmax her, som vi har snakket om så meget. Det er hovedcentralen for al styring af lyd og lys i den. Og før det, så kommer der så en styreenhed, der kommer en styreenhed, som ligesom fortæller, den her, den skal køre lys. Og så fortæller den op til videoen, hvad for noget video den skal spille på samme tid. Og det kommer så an på, hvilken kombination folk taster ind, hvilke årstal de finder. Så siger den, godt, jeg vil gerne se år 1960. Det siger den så til den her, og det siger den til videoen på samme tid. Vi kan sige, at vi har en stor lysstyring her, som kører alle lyset, som kan køre op til 32 lamper. Så har vi nogle helt gammeldags relæer, som både sidder og kører røgmaskiner og kører noget tænd-sluk-lys. Og det bliver så programmeret ind i nogle tidslinjer, som så skal følge hinanden i nogle rigtige sekvenser, som vi så trigger det ud af. En af de forberedelser, der er ved at lave det, det er jo også at købe nogle komponenter, som vi kan ligesom har en eller anden idé om, vi kan regne med. Ja. Ikke købe det for billigt, og ikke købe for meget fra Kina. Fordi lige pludselig så slipper vi det, og så skulle det jo gerne bare stå og passe sig selv, så vi ikke skal ind og gøre et eller andet hele tiden. Vi har tit, vi står og kigger på hinanden og siger, at man kan godt købe for billigt. Ja. Fordi at det arbejde, man kan lave, kan jo hurtigt blive langt større og dyrere, end bare at gøre det ordentligt fra starten. Ja. Så vi prøver at holde os til at køre med noget ordentligt udstyr, ellers så det andet, det gider vi simpelthen ikke. Det er det, og de der deadlines, ikke, som jo bare ryger, fordi at alt, der er jo ikke, ja, vi har jo nogle ting på hylderne, som vi snakker om, men det skal jo sættes sammen, og det skal se rigtigt ud og sådan noget, så det er jo ikke bare sådan en pakke, vi hiver ind, der er fuldstændig færdig. Så selvom vi synes, vi forbereder os, og vi lægger en uge ind til det og det, så den uge, den bliver lige spist lidt, og så er der noget, der hænger i Post Danmark, og så er der noget, der ikke dukker op, og der var faktisk noget af det, man havde tænkt, som måske skulle have været lidt anderledes, så derfor skal vi lave det lidt om, og sådan, ikke? Så det der med at have sådan et par dage til kodning, det bliver nu til enten en lang fredag eller en lang mandag. Og sådan er det bare. Ja. Altså, jeg synes, vi forbereder os enormt meget på det her, og vi har jo erfaring i at lave det, men der kan bare ske noget, vi ikke er herovre. Mm-hmm. Altså, også fordi vi vil jo gerne lave et produkt, der er fedt, og som vi selv synes er fedt. Vi slipper det jo heller ikke bare sådan, når det er halvt færdigt. Det er jo at finde balancen i det der med at få penge for det, man laver. Det er det, jeg kender.